har fået flere borgerlige intellektuelle i Europa til at revidere deres positive opfattelse af kapitalismen. Endda så meget, at en kendt britisk konservativ kommentator roser venstrefløjens kritik af netop kapitalismen. Charles Moore, journalist og klummeskribent og tidligere redaktør på The Daily Telegraph. I et indlæg i The Telegraph retter Charles Moore et hårdt angreb på kapitalismen. Manden, som aldrig i sit liv selv har været marxist eller blot venstreorienteret, griber sig i at tænke, at venstrefløjens analyse af kapitalismen var korrekt. Det er et system, som holder magten og pengene hos de få, og som sørger for, at arbejdskraften er billigst mulig, skriver han. Og hvorfor skriver manden så det? Jo, i lyset af den finanskrise, som banker og børser i meget høj grad var med til at skabe, og som så måtte reddes med skattepenge, folkets penge i de fås lommer, konkluderer Moore, og fastslår, at det politiske højre må redefinere sig selv. Og Moore er ikke her hvem som helst. I'm writing the authorized biography of Margaret Thatcher, and so I apply a sort of 30-year rule to my journalism, then and now. When she began, and when President Reagan was doing similar things in the United States, they were very good at identifying conservative ideas with the needs of the many, not the few. For example, paying lower taxes and not being controlled by the unions. Since then, a lot of this has gone wrong. Den tidligere konservative premierminister Margaret Thatcher, som sagde de bevingede ord, "There is no such thing as society, there are only individual men and women, and there are families." Men trods Moores kritik er han altså ikke blevet marxist. But I do want to set the record straight. I'm not about to convert. Nej, det er han absolut ikke. Velkommen til jer, Preben Wilhjelm, tidligere medlem af Folketinget for Venstresocialisterne, og Anders Krabbe Johansen, chefredaktør for det knap så venstresocialistiske dagblad Børsen. Krabbe Johansen, har den venstreorienterede kapitalismekritik, sådan som vi også hører den udfoldet hos Moore, har den fået fornyet relevans som følge af den globale finanskrise? Jamen, jeg synes faktisk, at den venstreorienterede kritik af kapitalismen altid har været relevant, stort set lige siden Karl Marx. Altså, det er jo meget fine beskrivelser af, hvordan kapitalismen går igennem kriser og på den måde udvikler sig. Jeg tror bare, at det er konklusionen, endemålet, der er galt. Altså, det der sker, det er jo, at kapitalismen går igennem kriser og på en eller anden måde jo renser sig selv og gør sig klar til, hvad skal man sige, den næste fase. Og det er der, vi er lige nu. Lige nu har vi jo vi har faktisk tre kriser, ikke? Vi har haft en finanskrise, en økonomisk krise og ovenikøbet en gældskrise, ikke? Og det er jo en måde, at kapitalismen redefinerer sig selv på og går i gang til næste runde. Okay. Premieren, vi så lige Charles Moore. Absolut ikke marxist, så han var heller ikke about to convert, som han sagde. Men ser du også en, hvad kan man sige, noget brugbart i, at nu også i hvert fald nogle borgerlige, nogle erklærede konservative siger, jamen, venstrefløjen har ret, kapitalismen har sit eget amokløb? Jeg synes, det er meget sympatisk, at en konservativ borgerlig tænker og kommentator gennem mange år har så meget, hvad skal man sige, selvrensagelse, at han benytter den her krise til at prøve at tænke. Det ser vi ikke så meget til herhjemme, jeg skal sige foreløbig, vi ser det andre steder i Europa. Men jeg er lidt skuffet over, i hvert fald ifølge hans artikel i The Telegraph, at han holder sig til den moralske side af sagen, og det er for dårligt, at de få skal berige sig på de manges bekostning og så videre, mens han i virkeligheden ikke i artiklen i det mindste går ind på den systemkritik, som den socialistiske venstrefløj har fremført i mange år. Det er muligt, at han gør det privat, men altså, det gør han ikke i artiklen. Altså, for at få det pinnet ud, altså systemkritik, altså er kapitalismen rummer en systemfejl? Jeg tror, det er Christoffer Asuni, der i Information så kommenterer ham ved at sige, at hvis han er blevet desillusioneret over det her, så er det fordi, han har haft nogle latterlige, naive illusioner om systemet. Det må jeg næsten give ham ret i, ikke? Fordi det her kan ikke komme bag på nogen, som Anders Krabbe Johansen siger, altså allerede Marx' analyse viste jo, at der er en tendens til kriser i det kapitalistiske system. Jeg vil sige, at det, der er endnu værre, det er, at systemet er, hvad vi i fysikken ville kalde metastabilt. Som hvis du stiller en mønt på højkant, så kan den godt blive stående, men der skal kun den lille bitte smule afvise det, så er ubalancen selvforstærkende, så ryger den helt ned. Og det har markedskræften tilbøjelighed til at gøre. En skide boligboble, hvad er det? Det burde være til at håndtere. Men det spreder sig jo som ringe i vandet fra den ene sektor til den anden over hele verden. Og hvorfor er det så fået lov til at sprede sig? Charles Moore er inde på, at det er greed, altså det er grådighed, og det er dårlig politisk håndtering, og det er i sidste instans et system, et marked, som ikke kan finde ud af at regulere sig selv. Hvordan ser du på den side af sagen? Jamen, det er jo et marked, og det er jo i det her tilfælde jo et marked, hvor at bankerne har lånt ud i et omfang og til folk, som ikke kunne betale tilbage under en eller anden form. Og det er jo der, den starter den ene side. Og så er det så sket
på samme tid, som du har haft regeringer, der har lånt penge, og så er markedet blevet i tvivl, om de kan komme tilbage. Så du får sådan en, hvad skal man sige, en dobbelt usikkerhed. Men er det så der, hvor, for at tage tråden op for William, at der er behov for ikke bare en, hvad kan man sige, lidt moralsk anfægtet kritik, hvor man siger, at det sørger også for dårligt, at arbejdsløshedskøen vokser, og der bliver flere fattige, men at man går ind og laver en systemanalyse, og simpelthen ser, hvor det er, hvad kan man sige, der skal udskiftes noget i maskineriet? Jeg tror, man er tilbage ved noget meget mere simpelt. Altså, man er tilbage ved, at man kigger på reglerne for bankdrift. Altså, hvor mange penge skal man have på bogen, inden man låner ud? Det vil være meget fornuftigt. Det er jo noget, man har kigget på før, og det er også det, man går i gang med. Det er det niveau. Og så endnu mere grundlæggende, det er, at det er klart, at de regeringer, som regerer demokratiske samfund, som er kapitalistiske, bliver nødt til i langt højere grad at sørge for stabilitet. Hvis de ikke sørger for stabilitet, så er det klart, at så risikerer man, at det hele går skævt. Er det tilstrækkeligt systemanalyse at kigge på udlånspolitikken? Altså, vi er tilbage ved det der moralske at tale om grådighed. Ikke? Og vi er tilbage ved en, efter min mening, naiv opfattelse at sige, at det er bare en ny fornyelse af kapitalismen, som Anders Krabbe-Jørgensen mener. Jeg mener, at det er helt essentielle i Marx' beskrivelse af samfundsudvikling, og den er ganske nøgtern og neutral, det er, at samfundets indretning, styringsmekanismer osv. skal svare til, vi kunne kalde det teknologien, han kaldte det produktiv krav. Lad os sige teknologien, der andet forstår folk ikke. Hvis man kun har buer, bil og fiskekroge, så må det være et jægersamfund. Når menneskene lærer sig selv at dyrke marker og høste korn og opdrætte husdyr for at blive mere sikre på deres udkomme, så passer jægersamfundet, så må det være et bundesamfund. Og sådan har det skiftet. Og da håndværket bliver slået ud af industrialiseringen, så er kapitalismen et fremskridt. Det er den, der svarer til den nye teknologi. Nu har det ændret sig så utroligt meget. Lad mig bare give et par eksempler. Ja, jamen, at hver ton korn produceret i hele verden i år 2010 blev handlet 48 gange. De samlede finansielle transaktioner, der var globalt i 2010, var 70 gange så store som landenes samlede bruttonationalprodukt. Det er jo fuldstændig vildt, og det er den nye teknologi, der har gjort det der muligt. Det er jo fremragende, fordi det viser jo bare, at det er ikke til at styre det der. Nej, det viser jo bare, at det marked, som før bare var en lille gade med nogle butikker nedad, det er blevet meget mere avanceret og en meget, meget mere finfølende mekanisme. Altså, det er jo ligesom olien, den bliver jo solgt flere gange på vej i tankskibet for det ene sted. Ja, men det er aldrig gået så hurtigt, og du kan ikke styre det. Det, jeg synes, der er det afgørende her, det er, hvis vi kigger på, hvis vi lige kigger en lille bitte smule over os selv, der er en lille smule væk fra Danmark, så er det system har bragt, altså den åbning af markederne, den har gjort, at 400 millioner mennesker ikke længere lever under fattigdom. Det er især kinesere og indere, som pludselig bliver løftet op. Og det gør de jo i kraft af, at du hele tiden bringer nye folk ind i det kapitalistiske system, hvor de så får lov til at arbejde sig til større rigdom. Men i et ganske andet markedssystem, end det vi kender i Vesten, trods alt. Ikke? Jamen det er jo fordi, at det markedssystem, vi kender i Vesten, nu er blevet et globalt markedssystem, hvor der er kommet andre og store aktører ind, som Kina, Indien, Brasilien og andre. Og det er klart, at når de kommer ind, så ændrer de spillereglerne. Og det vi snakker om lige nu, det er jo, at de fattige i den tredje verden også er ved at blive rige og også vil have deres del af velstanden. Og det er nogle helt andre kræfter, vi har sat i gang der, som er meget stærke og som jeg mener kan blive til stor. Jeg ved ikke, om du tror lige så meget på selvregulering som de der neoliberalister. Det kender jeg da ikke nok til. Men lad os så sætte det der yderpunkt. Jeg må give Cepos-fonden ret. Hvis vi kun ser rent økonomisk på det, så vil det regulere sig selv. Uden politisk indgriben? Staten skulle helst holde sig fuldstændig udenfor. Det skal være markedskræfterne. Det vil regulere sig selv. Hvad så med de sociale konsekvenser? Det er lige præcis det, som Cepos-folk, de tænker kun på penge, de tænker ikke på mennesker. Det der, det vil blive 3, 5, 8 år, hvor længe sådan en renovering tager. Det vil være arbejdsløshed på 30-40-50% i perioder. Det vil helst være uden understøttelse, for det er jo også indgreb i markedsmekanisme, hvis man laver understøttelser. Det vil blive så socialt vildt, at det er langt værre end Grækenland og Frankrig og Italien i dag. Og det finder folk så ikke i. Men hvad er det for en verden? Hvad er det for en verdensbild, du snakker om? Det er ureguleret kapitalisme. Vi har en gennemreguleret kapitalisme. Ja, vi forsøger at regulere. Vi har en reguleret kapitalisme. Vi har en reguleret kapitalisme. Meget, meget fint reguleret kapitalisme ovenikøbet i EU. Jeg synes, den er måske lige overdrevet reguleret, men meget reguleret. Ja, vi har VTO, nemlig. Vi har VTO-regler. Vi snakker jo slet ikke om ureguleret kapitalisme. Altså, vi snakker jo om samfundssystemer, hvor i danske tilfælde er det 48%, der bliver samlet ind i skatter og delt ud igen. Det er vi jo ikke i den nærheden af. Hvis der så sker en justering, så synes jeg nok, det er meget fornuftigt. Vi snakker om at forsøge at regulere noget uregulerbart. Tag det bare herhjemme. Jamen, hvad er det, vi ved, regulere på tre år
er vores statsbudget gået fra et plus på 60 milliarder til nu et underskud på 85. Det er godt nok et spring. Der er ingen politiske beslutninger bag, der er ingen demokratiske beslutninger, det er ikke noget, at man har udvidet hospitaler osv. osv. Det er noget, der er konsekvenser af det, af beslutninger, der er truffet af andre mennesker, en lille håndfuld mennesker i finanssektoren, som er fuldstændig uden for demokratisk kontrol. Nej, det er det ikke. Det er konsekvensen af dårlig politisk ledelse i rigtig, rigtig mange år, at der bliver så stort et hul. Jamen, der er ingen, der har besluttet at bruge de der 145 milliarder. De penge skulle have brugt til at betale af på gæld, eller spare op til senere brug.